vil gerne vise jer, hvordan man kan lave nogle søde små origami-træner. De er så fine på grene til påske eventuelt, eller hænges op i forskellige højder som en uro eller en mobile. De er ret simple. Du starter med, hvis du ligesom jeg har brugt kopipapir, så folder du først papiret sådan her, klipper det overskydende af, så væk med det. Herefter så folder du papiret den modsatte vej her, og du sørger for, at når du folder, så trykker du det godt flat, så du får nogle gode foldelinjer, fordi det er dem, du skal bruge senere hen. Og de skal være præcise. Sådan der. Når du nu åbner her, så vil du se, at du har linje den vej, den vej, den vej og den vej. Læg spidsen ned mod dig selv, og så denne her firkant skal du bruge. Så du skal faktisk folde denne her modsat af, hvordan den er foldet. Og det skal du også på den anden side, så du kan lige, hvis du synes, det er nemmere, så kan du lige gøre sådan der. Og så skal de faktisk foldes ind. Sådan her. Så får du en flad, firkantet form, der er åben ned mod dig selv. De åbne folder du ind her mod midten, så du fanger midterlinjen der. Og det gør du i begge. Sådan her. Sørg for at lave nogle gode folder. Fold herefter denne her spids tilbage, så den flugter med den linje, du har her. Fold op igen, og vend den om. Gør det samme heromme på den anden side. Og der har du jo sådan en linje, du sådan næsten kan folde op til også, ikke? Sådan her. Nu skal du åbne, og så bruger du denne her linje faktisk, fordi derop til skal du ligesom åbne denne her fold og folde den ind igen. Så du lige folder den lidt modsat, den egentlig var. Når du har foldet den første side, så vender du den rundt, åbner den anden, og gør fuldstændig det samme. Folder ind. Så det er jo ligesom om folderne skal ligesom vendes den anden vej. Så derfor er det meget fint lige med en negl lige at hjælpe lidt. Nu har du sådan en fin harlekin her. Og til den, der begynder du så at folde ind igen til midten. Men her må du, altså her skal du ikke gå helt ind til midten, for så er den sådan lidt sværere at folde videre. Og sørg for, at du har denne her fold her. Fordi det er som om, hvis du skal lave hovedet eller og halen her med de her lange. Der vender du igen, og husk igen, ikke helt ind til midten. Den må godt lige have et snip, altså så den ikke rammer helt ind. Sådan der. Og nu kan du så se, nu har du faktisk en hale og en hals og hoved. Og så folder du op sådan her. Og der må den altså gerne være lidt, skæv. Og der bestemmer du sådan set selv, om, altså, hvor skæv du vil have den, eller hvor meget vinkel du vil have på den. Ikke? Og det er jo så halsens og halens vinkel, kan man sige.
Når du folder dem sådan op, sådan her, så lukker du ned igen. Og det gør du egentlig bare for at få den her foldelinje indvendigt, fordi så folder du den efter den herinde. Sådan der. Og så skal den foldes den anden vej, så alle de her kommer ind i. Og så ser den rigtig fin ud. Og det her, det er så halen og hovedet. Og hovedet, halen skal bare bevare den der sådan lige op. Men hovedet skal have et fold. Så hvis du folder cirka et par centimeter nede, folder den ind og ned i, så danner det ligesom et lille hoved. Men det er ikke nok, vi skal også have vingerne. Vingerne skal foldes ned, og det gør du simpelthen bare ved at folde dem ned her. Og på den anden side. Og nu har du simpelthen den fineste lille trane, som kan komme op og hænge. Sammen med flokken.